Hej, du skal høre lidt om ioner, de simple ioner og sammensatte ioner, og de ionforbindelser, som ionerne kan danne. Jeg har taget et billede med af et atom, det er natrium, som altså har 11 protoner i kernen, og så har det 11 elektroner i de her elektronskaller, de her baner, som er rundt om kernen. Protonerne, de er positive, dem var der 11 af, og elektronerne er negative, også 11. Så det gør, at der alt i alt ikke er nogen overskud eller underskud af hverken plus eller minus. Ladningen på sådan et atom er 0. Læg mærke til den her elektron i yderste skal. Det kaldes valenselektronerne, og natrium har altså kun én. Og det er valenselektronerne, der afgør, hvilke ion et atom kan danne. Så natrium, det står herovre til blandt metallerne til venstre i det periodiske system, altså til venstre for den her trappe. Til højre for trappen, der har vi ikke-metallerne, og det vi skal lægge mærke til igen, det er antallet af elektroner i yderste skal. Det er som regel lige med hovedgruppenummeret, som står heroppe for oven. For eksempel har grundstofferne her i 8. hovedgruppe, det er dem vi også kalder ædelgasserne, de har næsten alle sammen 8 elektroner i yderste skal. Og det er særlig attraktivt, så mange af de andre grundstoffer i de andre grupper, de prøver på forskellige måder at få 8 elektroner i yderste skal. Det er det, vi også kalder for oktetreglen, oktet for 8, eller nogle gange kaldet ædelgasreglen, altså 8 elektroner i yderste skal. Der er enkelte atomer, der kan nøjes med at stræbe efter 2 elektroner i yderste skal. Men de fleste går altså efter 8. Og det gør de for at få lavere energi. Der er forskellige måder at opnå det på, og den ene er altså ved at afgive eller optage nogle af de her elektroner. En anden måde kunne være at dele elektroner, men vi skal koncentrere os om den første måde her. Her er et eksempel på det, hvordan natrium, et natriumatom, det kan finde på at afgive en elektron. Så det er den blå prik, der er her. Det er simpelthen en elektron, der bliver afgivet. Og derved opnår natrium at få 8 elektroner i yderste skal. Og natrium er altså nu blevet omdannet til en ion. Så her før iondannelsen, der havde natrium altså 8 protoner. Undskyld, 11 protoner og 11 elektroner. Det vil sige lige mange plus og minuser. Det giver en ladning på 0. Efter afgivelsen, så er der stadig 11 protoner. Men nu er der altså kun 10 negative elektroner. Så det giver et overskud på plus 1. Og det er altså det plus, vi skriver som ladning her i formlen for natriumion. Jeg har taget et billede med af neon, som er den ædelgas, som natriumionen kommer til at ligne. Altså de har begge to 8 elektroner i yderste skal. Så hvad angår elektronerne, så ligner de hinanden. Og det er noget, som natrium altså stræber efter. Det var natrium, et metal. Jeg har også taget et andet stof med her, det er klor, nummer 17, det er et ikke-metal. Og det har, ja, det står i 7. hovedgruppe, det vil sige, det har 7 valenselektroner i yderste skal. Dem har vi her, 1, 2, 3, ja, til selv videre, op til 7. Og for at opnå de her magiske 8, så kan klor altså optage en elektron. Så klor har normalt 17 protoner og 17 elektroner, når det bare er et neutralt atom.
Men når det så optager en ekstra elektron, ja, så er der pludselig kommet 18 negative elektroner, det vil sige et overskud på minus 1. Hvis vi lige sætter fortegn på. Og det er altså det minus 1, som man skriver herop, når man skriver Cl minus. Det lille minus, det kommer fra den ene ekstra elektron. Jeg har taget et billede med her af argon, som er den ædelgas, klorionen ligner. De har altså samme elektronstruktur, samme fordeling af elektroner. Antallet af protoner i kernen er stadig forskelligt. Men nu har jeg altså fået lavet en positiv natriumion, en negativ klorion, og de kan gå sammen til det, der hedder natriumklorid, som er et salt. Det er altså en forbindelse mellem en positiv og en negativ ion. Og bag det her billede af salt, ja, der gemmer der sig selvfølgelig nogle positive ioner og nogle negative ioner, der tiltrækker hinanden og sætter sig sammen i sådan et iongitter, som der er forsøgt tegnet her. Så der sker en overførsel af elektroner. Hver natrium afgiver en elektron, og hvert kloratom optager en elektron, og så bliver der dannet de her ioner, som går sammen i sådan et iongitter, altså et salt. Og det var lidt om ioner og deres dannelse, sammensatte ioner, og hvordan ionerne går sammen i salte. Tak for nu.